Hej, lige lidt teknisk data til min Yamaha Tri-City 300. Det er en 28 hestes topfart, cirka 140. Ikke så stærkt, men stærkt nok til mig. Og den har et forbrug, og har lige målt, den har et forbrug på cirka 30 km på en liter benzin. Den er billig i vægtafgift, den er billig i forsikring, og med det forbrug den har, så kan man sådan set køre helt ned til Østrig for 700 kroner. Det er jo galt billigt med de benzinpriser vi har lige nu. Men jeg er on tur, så jeg er lige kommet herud til vejen ud, hvor det går ud til Mandø. Og det er simpelthen så skønt, så nu vil jeg finde mig en bænk, hvor jeg kan sætte og få lidt morgenkaffe. Så skal vi se, om vi kan se Mandø. Den ligger derude. Så kan I have en rigtig god dag.